Nej tak. Nej. Jo tak. Nej tak. Dig et lortestykke. Jo tak. Ja. Jeg skal... Mit mål lige nu, det er også bare at få mace fra Heroic Nexus. Nej tak. Jeg har kørt Heroic Nexus, jeg ved ikke, 12 gange eller sådan noget. Jo tak. Jeg har stadig ikke fået den forpulede lorte mace. Nej tak. Det er langt net. Nej tak. Nej tak. Hvor er det for knejse der? Jo tak. Nej tak. Nej, jo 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 tak. Hallo, nej tak. Nej, tak. Jo tak. Jo tak. Nej, jo tak. Ja, no tak. Nej, jo tak. Nej, det er nøjeren. Prøv lige at øje op til. Nej, jo tak. Nej, jo tak. Jo tak. Jo tak. Jo tak. Jo tak. Nej, jo tak. Nej, jo tak. Nej. Jo tak. Nej, jo tak. Jo tak. Nej. Ej, hvor er det så koldt. Jo tak. Jo. Lol.